du kan jo godt se, at det du har gjort, det er jo ikke skide smart, du ved. Så hvad skal vi... hvad skal vi gøre? Jeg skulle aldrig have drukket det. Og nu er jeg på en børneagentskole. De sendte mig ind i hårde fysiske prøver. De fik mig til at lave verdens værste prøve i mit liv. Ikke nok med det. Det sætter mine grænser på prøve. Tættere på målet. Okay, hvornår tager jeg afsted? I morgen tidlig, kl. 9:00.